Hej, velkommen til den her vlog. I dag har en meget vigtig personlighed fødselsdag i vores familie. Se lige med, hvem det er. Godmorgen fra den 11. april. Og i dag er der en meget, meget vigtig personlighed, som jeg lige nævnte, der har fødselsdag. Piger, hvem er det, der har fødselsdag i dag? Coco! Hun bliver 9 år i dag. Hun er nemlig født den 11. april 2012. 2 år før Zoe og 4 år før Hailey. Åh, smil, piger! Det er lige først, at du skal ud og gå tur. Morgentur med verdens dejligste kokopi, som har fødselsdag. Nå, altså nu er vi kommet ud, ikke også, Zoe? Og prøv at se, mit hår, ved ikke, om I kan se det. Altså, det er sådan snedregn. Hvad er det, der sker med det her forårsvejr her? I går var det jo mega godt der. Så sad ude i haven og malede og havde bare t-shirt på. Altså, stod og rammer varmere i går. Altså, Coco, fødselsdagspige. Hvorfor skinner solen ikke, skat? Coco? Coco? Og solen hen på din fødselsdag? Ja. Men nu går vi lige med Coco og Hailey. Hvad er det så, vi skal lige om lidt? Kødlærbostad i Netto, fordi at det skal vi have til Cocos lavkage. Hundelavkage. Det er rigtigt. Jeg plejer at lave en lille hundelavkage af lærbostadsmad. Så det skal hun da ikke snydes for i år. Hun bliver 9 år næste år, så bliver hun altså 10. Det er helt vildt. Og for i næste år, så går vi det også. Ja. Så nu går vi lige med hende, og så skal vi ned i Netto. Nej, ikke nu. Nu. Vi har købt kære til Coco. Sådan to der. Tror du, hun kan lide det? Ja. Og så har vi købt lærbosteg. Hvad synes du mere, hun skulle have der? Men der er da ikke flere ting, vi skal have. Hvad skulle det være? Men det her, der er ikke hundeting her, skat. Ja, men det er sådan noget, hun ikke kan lide. Hvad tænker du på, Zoe? Og vi skal ikke den der vej. Kom her, Hans. Kom. Ja, næsten. Ikke helt, vel? Det ligner dem, men præcis, der er altså ikke så mange hundeting. Ja, der er hundemad, men det er bare noget andet hundemad. Vi har et andet mærke men til Coco, ikke? Kattemad. Det er kattemad. Men kom, nu har vi fundet nogle gaver til hende. Når vi er hjemme, vi var lige ude at spille Pokémon på vejen hjem. Men jeg tænkte, vi skulle tilbyde Coco en af dem her. Prøv først lavkage senere. Og så har jeg lige lavet... Fordi er der nogen af jer, der har tjekket vejret? Nu er det godt nok stoppet, ikke? Men det er simpelthen det mest røvsyge, det vejr. Prøv nu lige at se. Det snede helt vildt meget her, du er ude at køre. Nu er det stoppet. Nu er det stoppet. Simpelthen... Altså, hun har sin anden egen fashion style, hende der. Det var så smart. Vi ser stormester. Og pigerne, der er community day i Pokémon. Der er masser af grønne. Skynd, jeg fangte dem. Dig. Nå, nu har vi lige fundet de her to ting frem, vi har købt til Coco. Prøv at sætte det ned på gulvet, piger. Fordi her er fødselsdagspigen. Skal hun selv have lov til at vælge, hvad hun vil have? Prøv at sætte det ned, Coco. Hvad så? Så. Hvad for en kunne du tænke dig, skat? Prøv at sætte dem hen til hende, så kan hun snuse sig til dem. Se, Coco. Der er sådan en og sådan en. Dufter de godt? Nej. Dufter de godt? Vil du have en? Vil du have sådan en? Ja, det var godt, hun vil. Skal vi det? Ja. Prøv at se. Ikke den der, vi åbner en af gangen. Nå. Prøv at se her, jeg får Coco valgt den her. Vi skal åbne. Det er den lille. Den lille. Ja. Coco. Det her det? Hej, hej, Coco. Tror I, hun vil have den? Ja. Stille, hun
Prøv lige, når hun skal spise den, så vil hun gerne være alene. Så skal du bare lade hende være. Nå, hun går væk nu. Skal jeg op? Jeg skal have forbindet på det her. Er du på den? Er du på den? Kom, må du tage den. Der tager du den. Ja, det går den derhen. Her prøver du at spise den. Den er god. Prøv at lægge den derhen. Skal læg den derhen, så kan du spise i fred derhen. Er den god? Coco, hej. Så er klokken 5:30. Vi har smidt lasagne i ovnen, og vi skal bagefter have lavet lavkage til hende der. Men nu får hun lige en lille tissetur imens lasagne i ovnen. Og pigerne er lige blevet til 3. Vi har lige naboen. Pigerne. Må jeg se, hvor god du er, Zoe? Nej, du er hurtig. Du er turbo. Lige gennem vandpytten, du. What? Du er så god, så god, så god. Hey, sorry, jeg har glemt det. Hvor mange år er det, Coco bliver i dag? 9 år. 9 år. Nej. Hvad så? Så er det aftensmadstid. Ja. Lasagne. Og bare piger, skulle jeg til at sige. Du tog lige trøje af. Og hvad skal vi give til at lave til Coco bagefter? Hvad er det? Hjertelavkager. Hjertelavkager. Er du klar til det, Coco? Klart deroppe. Det er min ven. Coco? Kom, Coco. Der er en overraskelse til Coco. Coco, kom så. Hvad har vi lavet? En lille, meget, meget flot hjerte. Der på stegs lavkage. Men er der noget derunder? Der er lige på steg over det hele. Kom så, Coco! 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 Her ligger vi midt på gulvet, og der kommer ikke nogen Coco. Coco! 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 Lille fra fødselsdagspige. Kom, Mulle. Hov, kom her. Ja, du må ikke holde hende, når vi går ned ad trappen. Det er for farligt. Så går vi ned her. Må jeg gerne holde hende ned? Ja. Coco Loco. Der var den sødeste, dejligste Coco. Har du det godt for os? Nå, se nu her. Se nu her. Prøv at hende sætte hende ned, så hun kan se det. Hvad nu det, Coco? Nå, så kunne hun ikke vente længere. Nej. Jeg prøvede at tage billedet, var Coco? Et lille fødselsdagsbillede. Tror du, du gør alt det nede i maven, du husker tyk? Jeg tror godt, hun kan lide den. Mm. Jeg kunne nok bedre lide de små hapser. Skal jeg skære den ud til dig, Coco? Kan du godt bide anden? Du har jo ikke så mange tænder. Jeg skærer den lige ud til dig. Så er det blevet skåret ud til den gamle dame. Men husk at tykke, så du ikke kløjs i det. Ikke? Du er en gammel dame efterhånden. Jeg skulle lige tykke. Kan du godt lide rugbrød? Jeg må lige være kløjs i det hele. Hun kan godt lide. Husk at tygge, Coco. Vil du have et æble? Haps. Husk at tygge, Coco. Nå, hvor det er dejligt. Og få lige på stegsmad. Det er kun, når du har fødselsdag, du får det. Ja, nu skal du lige have det ned i halsen der. Mums, hva? Så får du lige slikket alt læbestegn ren. Kan du det? Der er masser af læbestegn dernede.
Slikke, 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 slikke. Skal vi synge fødselsdagssang? Ja. Nå, vi vil gerne synge fødselsdagssang for Bibelib. Og Haley har bestemt, at det skulle være... Happy birthday. Okay, er I klar? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Coco. Happy birthday to you. Hurra! Og så skal vi sige 8 små hurra og et langt. Er I klar? Fordi I så med på Kokos 9-års fødselsdag. Og tusind tak for alle jer, som er med i Nadja Witt-familien her på YouTube. Det er så fedt, I følger med i vores lille liv og hverdag. Og vi er så glade for alle jer, der lige trykker abonner. Det betyder mere end tror. Samt også lige like vores video. Og husk nu, vi er også over på Instagram på Nadja Witt. TikTok kan vi ikke helt få til at fungere. Men det er så fedt, du ser vores video. Og tak til lige præcis dig. Og tak fordi du også har ønsket... den her dejlige pige. Tillykke med fødselsdagen. Vi ses i morgen. Hej hej. Peace out.